Hele det video. Hvorfor kan jeg ikke finde, om jeg har fundet ham alle de andre gange? Han står på den anden side. Nej, han gør sgu, han står herovre. Fordi han står lige... Det er et andet sted hernede. Så han der. Nej, det var damen. Det er dem. Jamen så står han også hernede et andet sted. Hvor Holger? Dine øjne giver mig pivfuldbetændelse. Ja, i dag er det den 31. Det er 1. og 13. Den 14. dag, eller den 14. dag i projektugen. Det er sgu da den 4. 14. 25. 93. Ej, nej, vi skal tage os sammen, fordi jeg spurgte over den her time. Der er så mange mennesker her, vi kan ikke rumme det. Ja, det er fint.